sagde også flere gange, det er altså lidt uhyggeligt. Det her kran, der lå her. Der er et spøgelse på scenen, sagde vi. Var I gode, og var I kreative? Ja, det er godt, at Leila og Tove også har været lidt med i det. Men det var rigtig flot at se, hvor gode I var til at tolke de der billeder. Og jeg stop motion på scenen, eller på ladet der. Ej, hvor er det fedt. Super godt. Giv dem lige en kæmpe stor hånd. Holdet, det er jo både drama og billedkunst, og jeg synes, det er rigtig flot at se, hvad vi kan lave med det. Det var sådan en helt kulturevent her, hvor vi også havde Jesper til at spille klaver sammen med jer. Det var fint. Tove og Leila, vil ikke lige komme herned? Til mig. Skal jeg lige se, om jeg kan finde. Kan vi sætte lys på? Ja, måske lidt. Ja, Jesper. Okay. Ja, nu får du hjælpe os. Vil du være min blomsterpige? Ja. Kan du holde den her? Prøv at holde den her. Og så kan du holde den. Se, for et ualmindeligt kreativt og meget, meget flot projekt, så tror jeg, at den kreative blomst bliver til dig. Tak for det. Giv det dig en hånd. Elegante billeder og en flot belysning af scenen, så tror jeg, du skal have en elegante blomst. Tak skal du have. Og for en ualmindelig stor kærlighed til musikken, der skal jeg give en kæmpe hånd til Jesper herovre. Inspireret af klassisk musik, det er jeg jo rigtig glad for at se. Det fik mig sådan til at mindes om gamle dage med stumfilm, hvor de kørte på stort lade, så var der sådan en pianist, der spillede. Jeg har faktisk hørt en gang for 15-20 år, så det hørte jeg faktisk i New York. Der var en mand, der kunne det her, så spille til helt fantastisk. Og det minder mig om, at det er sådan noget, du så har lavet, der faktisk understøttet, der kom. Jeg er godt klar over, at det var på noget og det var så flot. Kæmpe stort håndværk. Mange noder. Det er ikke sådan helt russisk musik, når det er allerbedst. Giv dem lige alle sammen en kæmpe stor hånd. Og især Jesper, fordi du også skal spille i mørke. Ja, det er en særlig udfordring. Jeg løber rundt om bagved. Hvad skal jeg gøre? Og jeg fik væltet en hel masse. Det var ikke pigerne, der gjorde det. Det var mig, fordi jeg var helt i panik derovre. Lys! Jeg tænkte, Jesper han har da ikke slukket lyset før. Jeg kan ikke spille i mørke, men nej, det er jeg heller ikke. Så, men ellers vil vi rigtig gerne sige tak til folk, der har hjulpet med og sådan at sætte projekter op. Der er jo Toves Kaj. Silja! Fordi ellers så havde I simpelthen bare siddet og kunne ikke se den kunne. Så det skal I virkelig være glade for. Og Helge, som simpelthen trofast møder op og tager billeder og filmer, og vi er bare så glade for det. Fordi det mærkes bare, som om der bliver bakket op om os. Det er bare rigtig lækkert. Og bagt op om os, når der bliver bagt, så det er også rigtig dejligt, at der er nogle forældre, der har bagt, så vi kan sådan spise fælles i dag. Både kage og pizza, snegle og jeg ved ikke hvad. Ja. Og så altså en gang mere, Jesper. Tusind tak, fordi du spurgte. Fordi det her, det var en ny måde at gøre det på, og det har været ret fantastisk. Ja. Så hvis ikke der er nogen, vi har fået sagt tak til, så mener vi det alligevel. Også fordi I kom. Og nu skal vi så vise det for 225 skoleelever her i løbet af de næste 2 mandage. Så børnene møder ind igen i morgen tidlig kl. 8. Og så har vi forestilling kl. 10 og kl. 12, og det samme gælder mandagen efter. Og det er jo ret fantastisk. Alle 3., 4. og 5. klasser på Tarm skole, 6. klasse fra Skjern Kristne Friskole og 3. klasse på Kirkeskolen. Jeg tror, jeg kan huske dem. Og workshops, og jeg skal komme efter dig. Så vi kan få et endnu større hold til næste år. Håber vi, at når de kommer og ser det her, så er der nogen, der får lyst til at være med. Ja. Så tak fordi I kom. Ja. Ha' en rigtig god formiddag eftermiddag. Ja, det er godt.